Hej alle sammen derude, og velkommen til Gamerpandaen her. Vi skal unbox i dag. Den her har jeg fået der første dag nu her af min kusine og min onkel. Så og der skal være nogle sodavand i, så det glæder jeg mig til. Jeg skal begynde. Hvad fanden laver du den her, Pine? Nå, hvad laver du da? Hvad laver du? Nå, okay, så hun væk også vel. Hvad fanden laver hun den? Holy crap, der er meget lort hernede. De fede svin, der var trådt på noget slik. Jeg har fundet slik. Det ved jeg ikke. Det er ret godt. Smørslik! Nå! Nu har jeg brugt de små... Jeg ved ikke. Jeg skal på det her, det er musmod. Fedt. Cola. Også light, hvorfor sagde det? Jeg har fucker King fået Jurassic Park. Hvad sker der? Jurassic Park! Ja, okay. Så har jeg fået porno. Tror jeg. Jeg har fået porno. Jamen, så har jeg også noget at lave. What the fuck? En ID-voks. En til ID-voks. En til ID-voks. Holy crap, man. Shit. Hvad sker der? Oh my god. Det er fandme godt, det her. Det tegner godt. Nå, det er en bil. Der er en bil. Max Pinlig. Hvad fanden er det? Det ligner en film. Nogen der ved, hvad det er der? Det skal ikke hernede. Det er en film. Er det OB det der? OB. What the fuck? What the fuck? What the fuck? No. Okay. Der er vist nogen, der ved, at jeg elsker at fiske. Det kan jeg da godt lige se. Det er noget til fiske. What the fuck? Det er en krogfanger helt gang. Wow, den er jeg fucking glad for. Var jeg lige sådan en, jeg har brug for. Til min fiskestang. Jeg får et kæledyr. Marsvin. Ja, okay. En bokse. Okay. Der er også en kuglepen. Sådan. Et børnespil. Woo! Black Dead. Hvad fuck er det? Monster University. Ja, okay. Magnus og Mygge. Hvad fanden er det? Og et racerbilspil. Okay. Fed unboxing. Ja. Futte. Ja. Jeg håber, I vil give like og subscribe. Fuck, den er god her. Subscribe og ja. Alt det der shit der. Gamerpandaen her. Peace.